Velkommen til Værsingers video. Jeg er Værsinger, og I kan måske genkende det her, hvis I har fulgt med her på kanalen og set noget Fall Guys. For det her, det er faktisk Roblox. Men der er nogen, der har taget Fall Guys konceptet, og så har de bare kopieret det. Og nu skal vi se her, hvad vi kan... Hey, jeg skal over den der. Og så skal vi se, hvor langt vi kan nå, om vi måske lige kan vinde en omgang Fall Guys her. Wow, der er flyvende hammer her. Banen er i hvert fald ikke lige helt, som det er. Den er i Fall Guys i hvert fald. Så hvis du til, de har fundet nogenlunde på deres eget. Nogle af forhindringerne ligner i hvert fald det for Fall Guys her. Men er jeg foran? Nej, det er jeg ikke. Jeg er ikke på nogen måde foran her. Hvis vi laver det dobbelthop, så kan det være, at vi kommer hurtigere frem her. Sådan der. Det virker. Hey! Der kommer en kæmpe bjælke der. Så var jeg lige ved at blive ramt af den. Kan jeg hoppe over den? Jeg ved det ikke. Okay, please. Ikke flere bjælker. Ikke så mange bjælker på en gang. Hen til siden. Der kommer en bjælke der. Okay, jeg faldt ud over. Hvad så? Okay, super godt. Jeg er ikke helt død endnu. Okay, den her er meget svær. Der er 0 ud af 10, der What? Okay, der er 4, der kvalificerer sig der. Kan man hoppe over de der bjælker der? Jeg ved det ikke. Vi må prøve at finde ud af det. Og se, om det kan lade sig gøre næste gang, der kommer en bjælke, der rammer os. Det var eddermame tæt på det der. Men kan jeg hoppe over? Nej, det skal bare times helt rigtigt. Kom så. Den der var ikke okay. Er jeg i mål nu? Der er ikke engang mål endnu. Okay, lad os lige slide på det. Det er ligesom en push-shoot, det der. Vi er qualified. Sådan, mand. Nummer 7 ud af 10. Der var kun 10 mennesker, der fik lov til at qualify på den her. Jeg ser godt nok bred ud af ham der. De står også og holder fast i hinanden, de der to. Han blev slået over. Rip Oscar, den 10 dragon, mand. Og runden er slut, og nu bliver folk smidt ud, simpelthen. Det er ligesom i Fall Guys, ikke også? det er faktisk spændende at se, om de har fundet på noget selv overhovedet. Roller Rumble, den kender vi også godt for Fall Guys. Det er den der med væggene, der kommer op, og så skubber en ud over, hvis det er, man ikke lige kommer hen det rigtige sted. Lidt ligesom Hole in the Wall i Roblox. Så kører vi. Men okay, det virker som om, at den lige gik sådan en skrot, den der. Okay, det går ikke så hurtigt. Kan vi gribe fat i folk? Sådan, vi holder fast i ham her. Hvor længe kan vi holde fat i ham? For evigt? Okay, vi slipper lige. Vi skal lige helst ikke holde for længe fat. Prøv lige at holde fat i ham her. Okay, det virker... der var en, der fløj ud. Hvordan fløj han ud over ham der? Hvordan skal det der? Stop med at holde fast i mig. Den her. Hvorfor går det så langsomt? Det er helt ærligt. Hallo, det skal... What? Hvad sker der? Den er bare sådan... Stille og rolig. Så kommer jeg kørende. Pas på at løbe alle sammen. Okay, det er klart, at folk ikke klarer den, mand. Vi skal line sig op især... Vent. Okay. Og så skal vi herind. Hurtigt. Men lige pludselig, så kommer den bare. Og så flyver den bare afsted. Kan vi ud i siden efter den der? Ud i siden. Kan vi komme herop? Kan man komme herop og stå? Kan man i Fall Guys nemlig? Jamen lige kommer jeg op og så snyge lidt. Kan jeg stå lige der i midten? Hvem tør det? Er der nogen, der tør det? Okay, den bliver svær den her nu. Den bliver så ikke så svær. Nu bliver den måske lidt svær. Vi står lige her, klar til at hoppe. Har vi den? Vi klarer den. Sådan der. Der er kun 3 tilbage nu. Wow, der er mange, der blev elimineret der. Det var da egentlig lidt utroligt. Den her kender vi også godt. Den kender vi udmærket godt. Okay, vi tager bare tilfældigt dør, eller skal vi følge efter de andre? Det ved jeg ikke. Der er kun én vinder i det her. Så det gælder om at være... sådan, jeg fandt en. Okay, vi tager bare det første og bedste. Det kan være, vi er heldige. Sådan, det er bare vi der. Ja, den der. Nej, vi tager den her. Ej, det var ikke den. Og der var en, der faldt der. Det siger sådan sjovt ud, når folk falder. Så siger de... sådan der. Vi er med for os. Der var en, der faldt mere igen, eller et eller andet. Nej, han blev holdt fast af nogen. Stop med at holde fast i mig, Oscar. Slip mig nu, Oscar. Okay, Oscar. Der fik jeg bonus der, Oscar, fordi du holdt fast i mig der. Okay, det... sådan der. Kom så. Ja, jeg får min første win. Min første win i min allerførste game. Let's go. Winner. Ja, der er sikkert. Jeg vandt. Det er bare sådan en kæmpe kopi. Lad os se, om vi kan vinde noget mere, fordi det ser ud til, at det ikke er så svært endda. What? Okay, så spiller vi. Okay, ja. Vi spiller Hexagon i allerførste runde i det her. Normalt, så... Hvis I har set lidt Fall Guys, så ved jeg, at det ikke er første runde, at man spiller Hexagon. Okay, der var allerede nogen, der røg ud der, så vi klarede det i hvert fald. Der plejer at være det finalen, man spiller Hexagon. Men det er det ikke her. Der var 2, der røg ud, og så er vi åbenbart gået videre alle andre. Så det var bare fint. Den her har vi jo faktisk prøvet før, så lad os lige få gennemført den. Og så i hvert fald bare lige få kvalificeret os videre, så vi kan prøve nogle af de andre baner for at se, hvad der er anderledes i det her Roblox Fall Guys i forhold til almindelige Fall Guys. Okay, og nu er vi nået til det mere, der ruller her. Fordi der fandt vi ud af tricket sidste gang. Det galt bare om at hoppe på det helt rigtige tidspunkt, men man kan faktisk godt hoppe over dem, sætte hvis du til. Og vi skal bare passe på, at vi ikke lige pludselig får en eller anden kæmpe smasken. Stop, please.
Hvis I stop med at... Det var det, jeg frygtede. Det var, den kom lige der til allersidst, og så lige smaskede mig i smækken. Sådan der. Okay, der er 0, der har kvalificeret sig indtil videre. Nu skal vi bare hele vejen ned her, og så... Øj, vi klarede den. Sådan der. Vi er qualified her. Vi hopper i mål og kvalificeret endnu en gang. Altså, i sammenlignet med Fall Guys, så er den her bid her, den er faktisk ret svær. Og det betyder, at der stadig ikke er kvalificeret nok, til vi går videre. Og ham her, Connor Crafter, han prøver at være... Okay, det ser vi stu til. Der er... Åh, jeg var lige ved at falde over. Det ser vi stu til, at det er de to sidste, der kvalificerer sig. Det er blevet til en Dizzy Boy. Det hedder den her idé, ja. Wow. Den går en modsat retning i forhold til, hvad den gør i Fall Guys. Okay, vi skal time det helt... Det bevæger sig faktisk ret hurtigt. What? Var det det? Så runden over? Nej! What? Var der så mange, der røg? Der var. What the hell? Der var mange, der røg ud der hurtigt. Det her, det er Re-Mountain. Watch out for the logs. Nej, der er endnu en af de der, hvor vi skal hoppe over de der. De ser ud, som om de er lidt mindre tilfældige, end de andre var. Den her, den kan vi altså godt klare. Hvor mange er vi her? Vi er 4 stykker. Nej, der er kun én vinder. Vi skal prøve at se, om vi kan vinde igen. Hvis I tror, at V-Man kan vinde, så giv den her video et like. Der er folk, der bruger dobbelthop. Det er god strategi, men nogle gange falder man også ud på det. Fordi man glider sådan hen over. Så hop. Hop. Og hop. Sådan der. Hop. Hop. Ja, han faldt ud over. Og vi skal passe på her. Vi skal løbe den lige så snart den. Det var god strategi, jeg lavede det. Sådan der. Sådan, super god strategi, jeg har. Det er en super god strategi med at lige... Og så lige dobbelthop for at komme over. Og jeg skal passe på de der ved siden. Okay, jeg er stadig langt foran. Kommer jeg til det med loksen nu? Jeg tror, jeg kommer til det med loksen nu. Jeg skal ikke have mit hoved. De er mere tilfældige! Hvorfor ruller du rundt på den måde? Oh my god. Hop. Så der. Og så... Nej, jeg troede, jeg hoppede over den der. Den blev bremset af en anden. Okay, please ham der. Tag ham der ud. Nej, hvorfor får han lov til at... Jeg har et trick. Bare roligt. Jeg har et trick på ham. Nej! Hvordan faldt jeg ned der? Nej, stop med at holde fast i mig. Hold dig væk fra mig. Jeg holder mig væk fra dig. Så... Nej. Ja, det var mig. Ja, det var mig. Anden game, og så vinder vi. jeg nejler det her. jeg vandt igen. V-Man vandt igen. Sådan der. Giv den der video en like for sejren. Super godt. Bobland. Den har vi ikke prøvet før. Den ser også lidt spændende ud i hvert fald. Og det ser ud til, at der er mange steder, man kan have mulighed for at falde ud. De her baner, de virker meget længere, end de gør i Fall Guys. Sådan er det. Indtil videre, så klarer jeg, at den er i hvert fald udmærket. Der er de her swing around arm. Det skal vi lige bare lige huske at passe på. Det her grønne noget, det er vist nok checkpoints. Så hvis jeg bare lige hopper frem sådan her, så kan jeg lige slide under de der køller, der bare swinger. Eller så kan man bare tage... Prøv at se det her. Det er en genvej. Den genvej, det må I godt kopiere, hvis I har lyst til det. Hvis I nogensinde selv skal spille det, der er naturligvis link nede i beskrivelsen. Så er der en masko. Og her er der også en genvej, den skal I bare se. Den kan ikke ramme en, når man står herude. Okay, når den svinger den anden vej, kan den måske godt. Men hvis man hopper og slider, så kan den ikke. Lad mig sige sådan. Whoop, se der. Perfekt, mand. Jeg har allerede luret vinderstrategierne i det her. Det er helt utroligt. Sådan der. Og så bliver vi nummer 2 til at finish. Qualify. Okay, den er i hvert fald ny. Den har vi ikke set i Fall Guys. Jeg har nogle række balloner her, og så ser det, hvis du til, at hvis jeg griber fat i de andre, så mister man en ballon. Okay, jeg har mistet en ballon allerede. What the hell? Hallo, grøn fyr, kom her. Hvorfor mit hold mister alle ballonerne? Det her, de her team games her, det er dem, der får en dræbt her, ikke? Så er det lige meget, hvor god man er. Sådan, vi tager fat i ham. Hvorfor har vi så få balloner tilbage? Blå hold, come on, hvorfor har vi kun røde? Oh my god, vi har kun 8 balloner tilbage. Hvorfor er alle efter os, mand? Rød! Ja, sådan der. Rød mister ballonger der. Nu skal vi efter rød her. Så, vi tager fat i ham her rød. Der må han da miste en ballon, må han ikke? Sådan der. Nu står den lige for alle. Ja, grøn er færrest nu. Så, nu blå skal bare holde... Nej, blå mister ballon. Nu står den 7-7. Grøn har færrest nu. Den står 7-6-7. Okay, så hvor grøn? Vi skal have... Ja, blå skal bare holde sig langt væk nu og beholde alle sine balloner. Jeg kan holde jer væk. Bare også grøn. Nej, nu mister vi også. Hvor lang tid er der? Nej, et helt minut tilbage. Okay, tag det lidt med ro. Med mindre rød når at miste alle sine balloner inden. Det kunne selvfølgelig være fedt. What? Han var på et andet hold, ham der. Jeg kunne ikke se det. Han så blå ud. Han havde blå pyjamas på, eller sådan noget. Oh my god, nu er vi bagud. Der er en af dem på få balloner tilbage. En ballon tilbage. Jeg bliver bare nødt til at holde mig væk, og så håbe på, at mine teammates de kan få fjernet balloner fra de andre før det er. Vi skal bare gå efter grønt ballon, ikke også? Derovre, der er en grøn ballon. Jeg skal beholde min ballon. Jeg skal bare beskytte min ballon for alt i verden. Jeg står heroppe. Der er ingen, der kan se. Okay, han er blå. Det er okay. Nej, det er de to sidste balloner, vi har her. Kommer en rød og grøn. Kommer en udradere hinanden. En af jer. Bare kæmp. Der skal vi bare lade grønt miste alle deres balloner. Der er en grøn derovre, der har to balloner. Det er ham, der har alle grønts ballon. Hvad betyder det? Jeg kvalificerede mig. Jeg er kvalificeret. Sådan der. V-Man, han er stadig videre. Han er stadig med i spillet. Let's go. Og i den her, den har vi spillet før. Og
det er ikke finalerunden, så lad os bare lige få fyret hurtigt igennem her, fordi det sidste gang, der gik det jo helt udmærket for mig. Der vandt jeg jo på den her, for det var en finalerunde på den her. Og så er der højst sandsynligt finalerunden næste runde, ikke også? Yes. Sådan der. Kvalificeret endnu en gang. 200 IQ kræver den åbenbart, den her, det hedder banen så. Men den her kender vi også godt fra Fall Guys. Det gælder om, der er det bare med frugter her, der tror jeg, det til gengæld er med farver. Lad os kaste os ud ind, og så prøver vi skal nok nødt til at huske. Okay, jeg tror lige, jeg faldt ud over der. Okay, jeg skal huske nok at hoppe over de der. Jeg glemte at holde øje. Er det gul? Gul farve? Er det gul, jeg skal stå på? Den var gul. Okay, det var gul. Og jeg er fuldstændig ikke med. Det her kunne have gået så galt, det der. Den her. Normalt, når jeg spiller Fall Guys i den her, så holder jeg bare øje med, hvor alle andre går hen. Den er det ikke i den her. Okay, den er jo mega nem, den her. Den siger allerede nu, det er grønt. Så skal jeg bare stille mig hen på en grøn. Eller vent, skifter den hele tiden? Den skifter faktisk hele tiden. Er den her så også grøn lige om lidt? Okay, den er grøn nu. Jeg sværger, alle de her var... Er jeg ved at blive skør, eller hvad? Jeg ved godt, jeg er lidt skør, men det, så er jeg jo allerede blevet skør. Men er jeg ved at blive endnu mere skør, eller hvad? Og den her er altså ond, hvis man er farveblind, vil jeg bare lige sige. Den er rigtig ond, hvis man er farveblind. Den skifter. 100 p, den skifter. Og der var helt, når de lyser op, så den er måske lidt sværere end normalt. Jeg vil lyst, der var nogen, der gik og holdt fast i de der. Hehe, og så skubbede ned. Ja, han prøver at skubbe ham ud. Okay, en blå. Ja, det er en blå her, og ja. Ja, kom ham ud. Kom ham ud. Hvad var det for en lyd? Okay, er runden slut? Vi er kun to tilbage nu. Det bliver finalen over alle finaler, med kun to personer i finalen. Spændende. Bobland, den har jeg klaret før. Så det bliver spændende at skulle lige klare den her i finalen. Der er i hvert fald nogle tricks, som allerede nu har luret af jo. Så ja, det skal nok komme til at gå godt. Jeg får simpelthen lov til at starte bag ham der, Oscar der. Okay, Oscar, du tager den side, så tager jeg den her side herover, okay? Så tager vi bare lige hver vores side, og så finder vi ud af, hvem det er, der er den bedste. Jeg er jo så langt foran ham her, Oscar der. Er jeg ikke? Jeg ved ikke. Han er helt dernede. Jo, det bliver jo en kæmpe sejr det her. Og så er der lige den her slide op her, hvor man bare kan tage den direkte med dobbelthop. Yes. Easy peasy, mand. Og så den her. Tag den ud på siden, så man ikke bliver ramt. Wow. Husk nu lige din egen tips og tricks med, man. Tag den ud på siden, så man slider afsted og ikke så ofte bliver ramt af de der. Ja, se. Prøv at se, hvor nemt det var. Og så hopper man bare over den her. Hvis man hopper sådan imod den, så er det nemmere. Uop. Og så kan man stå her, og så kan man vente på Oscar. Måske lige når lidt længere, så han tænker, jeg kan godt klare det. Men så siger man desværre også, du kan altså ikke klare den. Det kan godt være, at du kommer forbi alt det der. Og du kommer forbi alt det der. Og du skal lige til at hoppe over den der. Du tror, du kommer i mål før V-Man, men det gør du ikke. For V-Man vinder endnu en gang for tredje gang. Okay, det er det rimelig nemt. Der er nogle af banerne, nogle bidder, der er lidt sværere end i Fall Guys, men ellers så er det ret nemt at vinde i det her. Men tak fordi I så med. Hvis I godt kunne lide det her, må I meget gerne give det et like. Jeg tror ikke, der kommer mere med det, men det var da meget skægt. Der er naturligvis link i beskrivelsen, hvis I kunne tænke jer at spille det selv. Og så ellers så holder vi os til at spille det almindelige Fall Guys. Og så ses vi ellers bare i næste video alle sammen. Hej hej.